Ulven fra Thy er titlen på en udstilling, som vi i øjeblikket viser på Thisted Museum. Sidste efterår tog en ornitolog et foto af en ulv i Nationalpark Thy, og kort tid efter blev en død ulv fundet. Og det er den første ulv i Danmark i de sidste 200 år. Nu er skelettet af ulven tilbage på museet i Thisted, hvor man foruden den også kan se en udstoppet ulv. Man kan se film om ulvens liv, da den var lille ulv i Tyskland, om dens obduktion, og man kan gå til fortællehjørnet, hvor man kan høre eventyr og gamle sange om blandt andet Rødhætte og ulven. Man kan kigge på plancherne med de mange kulturhistoriske oplysninger om ulven, og endelig kan man se rigtig mange avisudklip fra den debat, der har raset i de danske medier om ulvens tilbagekomst. Så velkommen til Thisted Museum, hvor man kan se ulven frem til den 31. oktober.